hver gang der bliver produceret en ganefod dadelkonfekt, bliver der bevaret en halv kvadratmeter regnskov, og det svarer til 30 gange arealet af folie, når man holder det helt lukket. Hver gang der bliver produceret en ganefod dadelkonfekt, bliver der sendt penge ind til verdens skove, som så kvitterer med et regnskovsbevis. Det her, det er et af regnskovsbeviserne. Det er faktisk en eksisterende fugleart, selvom når man kigger på den, så tror man, det er løgn. Grunden til, at vi er gået udenfor her på den sidste del af videoen, det er fordi, der er så meget larm inde i butikken. Og det er fordi, der er mange kunder, og det er sådan set